Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jonas Brix Damborg, på fredag der får vi besøg af AC Horsens herude på DS Arena. Det er årets sidste hjemmekamp. Hvordan vil du gerne rundt 2019 af på DS Arena? Selvfølgelig med en sejr. Det er klart ikke alene med, at vi det er lang tid siden, vi har vundet. Så det trænger vi til, og det kunne selvfølgelig også være fint moralt indtil foråret at komme med her med en sejr fra DS Arena. Så håber jeg selvfølgelig også, at der kommer en masse opbakning, så folk kan komme ud og hjælpe os. Måske en lille optag til en julefrokost. Det kunne være fint med 3 point i bagagen, og så få en øl efter kampen, og så videre til julefrokost for de folk, der nu skal det. Så det er en kæmpe opfordring til, at det er forfesten til jeres julefrokoster. Man siger jo, at alle kampe i 3F Superligaen er vigtige, men er den her kamp mod AC Horsens alligevel lidt ekstra vigtig, når man kigger på holdenes placeringer i tabellen? Ja, det kan du godt sige. 3 point er 3 point, men det er klart, at Horsens det er jo et hold, vi har et øje på, og vi håber, at vi kan komme ind til kamp med stor energi, som jeg synes, der var udslagsgivende for kampen mod Horsens sidst, at der havde de måske lidt mere energi, end vi havde. Og det skal vi kan modstå, fordi så synes jeg også, at vi har en god chance for at komme fra kampen med 3 point. Når du ser lidt ind på sidst, vi mødte Horsens, der tabte vi jo desværre 1-0. Hvor stor er revanchelysten op til det her opgør? Jamen, som jeg siger, den er stor. Vi vil selvfølgelig gerne have 3 point, og det, som jeg også startede med at sige, det hunger vi lidt efter lang tid siden, vi har vundet. Og at vi så kan gøre det mod Horsens, det vil være fint også, og kan få lidt snor i dem igen, inden at vi kan også godt se, hvis vi taber den kamp, så ryger de også et godt stykke for os. Så der er både revanche og så også en kamp om at holde fast i dem. Hvordan ser du det her 2019 på DS Arena for Hobro IK? Det er sådan lidt blandet bold, så synes jeg. Vi har haft rigtig, rigtig, rigtig mange gode præstationer, men vi må også bare erkende, at udbyttet af de gode præstationer, det har ikke været godt nok. Vi havde håbet på, at vi kunne få noget mere med de anstrengelser, som vi har gjort, og vi synes også, vi har fortjent. Men faktum er, at vi ikke har fået de point, som vi synes, og det må vi også forholde os til. Og der er selvfølgelig også nogle årsager til det, og det er jo i bund og grund også noget med kvaliteter at gøre. Og de kvaliteter og de detaljer, som vi kan ændre på, dem skal vi prøve at forfølge, så vi kan få de ting, som vi gør godt, de også skal udmunde sig i nogle sejre. Fordi der har været rigtig mange gode præstationer. Velkommen til det nye Ilva hos Max Jessens Boligunivers. Oplev Ilva og Max Design og bliv inspireret af de mange bolig- og indretningsideer. Husk, vi har åbent lørdag og søndag fra 10 til 15. Max Jessens Boligunivers, Ilva og Max Design i Terndrup.